Sådan rent digitalt, så er folkeskolerne på vej mod i virkeligheden at arbejde fuldstændig cloud-baseret. Og i dag kan man vel næppe forestille sig undervisning, der ikke er digitalt underbygget. Københavns Kommune supporterer ca. 30.000 devices ude på de københavnske skoler. Både vores lærere og elever har jo både et ønske og et behov for, at vi hele tiden følger med den teknologiske udvikling. Det har vi fået ved at implementere Windows 10. Det giver os også nogle muligheder IT-sikkerhedsmæssigt. Vi er jo en konstant kamp i forhold til ransomware og identitetstyveri, og her har vi nogle nye muligheder for at øge sikkerheden med Windows 10. Den digitale dannelse er noget af det, vi arbejder rigtig meget med i skolen, fordi det er altså indgroet en del af undervisningen. Eleverne lærer på mange forskellige måder. Og nogle kan sidde og tage noter, f.eks. i OneNote, mens andre måske kan tegne i stedet for, fordi det måske passer bedre til den måde, de arbejder på. Som lærer så kan det jo bare være enormt fedt at se, hvordan det, jeg giver dem med, giver mine elever med, både i form af de digitale redskaber, men også det faglige stof, det bliver vævet tæt sammen og bliver det, som de i virkeligheden har brug for, for at kunne klare sig godt i fremtiden. Men nogle af de væsentlige værktøjer, som jo også er indeholdt i folkeskolereformen, det er jo, at de med OneNote får nogle samarbejdsværktøjer til kollaborativ læring. Så brug synopsen som en dagsorden for det, I skal sige. Det er jeres huskeliste til, at I får det hele med. Vi havde forventninger om, at implementeringen ville gå forholdsvis nemt, og det gjorde den også. Og samtidig har den så i virkeligheden reduceret vores supportbehov. Vi har simpelthen ikke så mange sager på Windows 10-maskiner, som vi har på Windows 7-maskiner. Det er vigtigt at frigøre tid til supporten, for der kommer hele tiden nye devices, der skal supporteres. Vi har 3D-printer, og meget snart kommer der også droner ud, som skal supporteres. Som lærer er det jo en klar fordel, at man ikke skal bruge tid på al den elektronik, men at det bare er et redskab, som virker og som er der med det samme.